Vi står midt i skoven her i Torsager, en rigtig god beliggenhed. I har nu mulighed for at blive de nye ejere af det her skønne sommerhus inde bag mig til kun 848.000. Og jeg synes også lige, vi skylder at fortælle, at sælger skifter alle trægulve, maler indvendigt og udvendigt, så sommerhuset det kommer til at stå helt indflytningsklar til dig som den nye ejer af sommerhuset. Kontakt os på 86 37 37 11 for en fremvisning.